Morten Messerschmidt, ny næstformand i Dansk Folkeparti. Hvordan var det at tage den beslutning? Var det svært? Både ja og nej, fordi når man bliver stillet over for en ny opgave som politiker, så er det mit udgangspunkt, at man skal sige ja, og især når det er en samlet folketingsgruppe, som viser mig den tillid. Men det er klart, at det er jo store fodspor at fylde ud efter Søren Espersen, som har været en utrolig markant og stærk næstformand for Dansk Folkeparti. Hvad er det, du kan bidrage med altså på den post? Du har jo hele tiden været der Det er klart, at næstformanden spiller en mere central rolle. Det er en anden platform, hvor jeg selvfølgelig håber på, især på det, der man kan kalde værdipolitikken, at kunne blande mig noget mere, altså i forhold til EU-modstanden, modstand mod indvandring, islam osv. Og også hele den identitetsdebat, der kører i øjeblikket, hvor der er nogen, der vil rive vores historie tur og statuer ned og sådan nogle ting. Der vil jeg gerne være sådan det der rodfæste alternativ, som holder fast i den historie, vi har. Du er jo, vil nogen nok mene, lidt mere skarp i retorikken end den afgåede næstformand. Hvordan ser du selv det? Nej, det synes jeg ærligt talt, man skulle lige revidere. Altså, jeg kan godt komme på nogle eksempler på, at Søren Espersen har været ganske skarp, og jeg har elsket det. Jeg synes, Søren har en forrygende debatstil, så som jeg sagde før, det er store fodspor, jeg prøver at fylde ud. Der er jo, vi kan lige så godt snakke om elefanten i rummet, der er jo nogle sager, som der også har været nævnt, som ligesom afventer en afslutning. Har det ikke spillet med ind i overvejelserne om at sige ja tak til næstformandsposten? Det er klart, at jeg overvejer hele tiden min samlede stilling, men der må også være en grænse for, hvor lang tid man skal trækkes rundt med den slags anklager. Altså, nu går vi snart ind i det 6. år, og hvor længe er det rimeligt, at man som folkevalgt ligesom skal sidde på kogepladen. Og der er vi altså i fællesskab kommet frem til, at nu vil vi simpelthen ikke lade det stå i vejen længere. Så du er ny næstformand, og det er jo på plads nu. Var det en beslutning, eller var det et valg? Altså, hvordan skete det? Nej, altså alle poster i Dansk Folkeparti er demokratiske valg, hvor jeg blev foreslået af den afgående næstformand, altså Søren Espersen, accepterede valget, og så valgte gruppebestyrelsen. Der var så ikke andre kandidater, men det foregår helt åbent og demokratisk. Jeg vil i hvert fald sige tillykke med valget, og held og lykke med arbejdet. Ja, tusind tak. Godt på vej med Flemming. Als Klassiker 5.